Det er fint. Ja. Den er også god, den der. Ja. Den kommer til at ligge bedre. Ja, en lille smule bedre. Ja, den ligger inde på fairway. Meget tilfredsstillende. 2 meter før. Det gik meget fladt, den der. Ja, det er sgu fint. Ja, du kan komme op og slå ind alligevel, ikke? Jeg har 166 ind. Ej, jeg fik op lige så dårligt, som du gjorde, altså. Det er dig igen, Michael. Shut up, mand. Ej, mand. Jeg fik hugget jorden før, jeg fik slet ikke noget løft i den. Ja. Du lavede jo næsten et bunker. Det er helt forstået, ja. Men hellere den der end en flækker. Det var god til den der. Og så backspin. Så er mig. Ja. Hvordan kan den komme op med sådan en flækker der? Det er sgu ikke. Det er hårdt sand.